altså bare, nej, hvor er det dejligt at se så mange. Det er jo rigtig julevejr. Ho, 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 ho. Goddag, Clement. Nå, ja, okay, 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 okay. Det er jo ikke altid, at man kan få en færdig dag. Åh, hvor var det godt. Jeg er nødt til at holde det over med kanen, for jeg skulle have været derovre. Men jeg nåede ikke så langt. Hvor er det, lille ven? Hvor er det, lille fyr? Og hvem er det, du der er til jul? Det var da utroligt, hva'? I pensionen, da?